Hvis du har en elbil fra en af de her producenter, så er den her video til dig. For så er der relativt stor sandsynlighed for, at din bils styresystem og navigation er baseret på det, der hedder Android Automotive med Google Automotive Services. Og hvis det er tilfældet, jamen så har du en af de elbiler, der er allerlettest at køre på langtur i, fordi bilen med ret stor præcision kan beregne, hvor meget energi du bruger undervejs, og derfor selv planlægge din ladestop. Den kan da dynamisk udskifte din ladestop på ruten, hvis forudsætningerne ændrer sig undervejs. Jeg vil faktisk gå så langt som til at sige, at der pt. Kun er et andet elbilsmærke, der gør det bedre, og det er Tesla. Til gengæld så kan Tesla kun planlægge automatiske ladestop på firmaets eget supercharger-netværk. Og selvom supercharger-netværket generelt betegnes som et af de største og bedste og har rimelig gode priser, jamen, så kan der jo være nogen, der af den ene eller den anden grund godt vil have lidt alternativer. Og det er netop muligt i det Google-baserede system, hvor du kan gå ind manuelt og definere bestemte ladeudbydere, som bilen så vil prioritere, når den laver din rute. Du kan da efterfølgende gå ind og udskifte de enkelte ladestop og vælge andre ladere i nærheden, hvis den lader, som bilen har valgt, ikke lige passer dig. Det er alt sammen relativt nemt, hvis man ved hvordan, men jeg havde selv problemer med at finde ud af det i starten, så derfor så har jeg lavet den her video, som forhåbentlig kan hjælpe andre. Så lad os prøve at se på, hvordan man gør. Nu sidder jeg her i vores Renault Megane, som også har et styresystem baseret på Android Automotive og med en Google-baseret navigation. Og hvis din bil er et andet fabrikat, jamen så burde Google-navigationen se nogenlunde lige sådan ud. Det som du skal gøre, og det skal du faktisk kun gøre en enkelt gang, det er at gå ind og trykke på det her lille lyn heroppe i hjørnet. Så kommer du nemlig ind i en liste over ladestationer, og øverst i den liste, der er der nogle filtermuligheder, og det er dem, som vi skal ind og have fat i. Hvis jeg trykker herop, så kan jeg nemlig ændre filtrene. Øverst, der kan jeg vælge, hvilken ladehastighed den lader, jeg kommer til, minimum skal lade med. Det vil sige, jeg kan sige til bilen, du skal kun vælge ladere, der kan lade ved minimum denne her hastighed. Her der kan jeg vælge mellem 50 kW, 150 kW eller 350 kW eller hurtigere. Men da det de færreste elbiler i dag, der kan lade med helt op til 350 kW, så er 150 kW et meget godt kompromis, fordi 50 det er lige langsomt nok. Nedenunder, der kan jeg vælge kompatible stik. Den er default sat til type 2 CCS, fordi det er den standard, vi kører med her i Europa. Men nederst, der har jeg så betaling, og det er her, det bliver interessant. For hvis jeg trykker på den, så får jeg en liste over en hel masse forskellige ladeudbydere. Og jeg kan se, at øverst så er der nogen, som Google mener ofte er benyttet i Danmark, men der er hverken Clever, eller Nordlys, eller Circle K, eller Q8, eller så videre. Men jeg tror, det er fordi, at Google system primært har ladenetværk, som er i flere lande. Og for eksempel Clever, selvom de er meget store i Danmark, så er de jo i hvert fald indtil videre, så vidt jeg ved, kun i Danmark. Det kan være, at det ændrer sig med tiden. Google er jo online-baseret, og de opdaterer jo løbende deres kort, så måske kommer der flere muligheder hen ad vejen. Men når man skal køre i Europa, så er det, der er vigtigt, det er selvfølgelig, at der er nogle af de store europæiske udbydere, og de er heldigvis hernede. For eksempel både Ionity og Teslas Supercharger. Og hernede under Supercharger, så kan du se, der står parentes non-Tesla. Men det er jo fordi, at alle biler, der har det her styresystem, det er jo ikke Tesla'er. Så de skal selvfølgelig kun komme ind på Superchargers, som virker til andre elbiler end Tesla. Det gør de heldigvis næsten alle sammen efterhånden. Men det her, det sikrer, at bilen ikke vælger Supercharger, der kun kan benyttes af Tesla'er. Bare så man ikke lige bliver forvirret af det. Her der har jeg så valgt både Supercharger og Ionity, fordi det er de to udbydere, vi primært bruger, når vi kører sydpå. Men havde du for eksempel et Ion Drive abonnement, jamen, så kan du se, så kan du også vælge det. Her der kan man simpelthen bare vælge dem, som man vil have, at bilen skal benytte i sin ruteplanlægning. Så når det er gjort, jamen, så kan jeg lukke menuen, og så er jeg sådan set klar til at navigere og lade bilen planlægge min ladestop for mig. Og det her det skal jeg som sagt kun gøre en enkelt gang. Lad os nu prøve at lave en rute til lad os sige, Paris. Så burde jeg få en del ladestop undervejs. Og bilen skulle så gerne vælge kun Ionity og Tesla Superchargers, hvis alt det her virker. Jeg kan se, at den har valgt 7 ladepauser. Og hvis jeg klikker på rutedetaljer, jamen så kan jeg også se, at den har valgt først en Ionity heroppe på nummer 1, så en Tesla, så endnu en Ionity, så 3 Tesla'er, og til sidst nummer 7 lige før Paris, endnu en Ionity-lader. Så det er jo fuldstændig, som det skal være. Jeg har så oplevet nogle gange, at bilen den vælger en anden ladeudbyder end dem, som jeg har valgt inde i mit filter. Jeg har en teori om, at hvis der er flere ladeudbydere på samme lokation, og for eksempel Ionity
ser ud som om den er optaget, eller ikke virker, eller overbelastet, hvad ved jeg, jamen så vælger systemet så en anden lader samme sted. Jeg ved ikke, om det er det, der gælder, men jeg har i hvert fald set den nogle gange skifter mellem enten så at vælge en anden lader, og når man så prøver igen, så vælger den så den Ionity, som den egentlig skulle. Men heldigvis så kan man faktisk gå ind og udskifte hver enkelt ladestof med andre ladere i nærheden. Og her kunne man umiddelbart tro, at man skulle trykke på den knap hernede, der hedder Rediger Stop. Men det skal man ikke. Det virker nemlig slet ikke, og det var det, der forvirrede mig lidt i starten. Det man skal gøre, det er, at man i stedet for skal starte sin rute. Og når ruten så er i gang, så kan man trykke på det her lille Point of Interest-ikon hernede. Og så får man faktisk en liste over alle sine ladestop. Og herinde, der kan jeg så gå ind og vælge et enkelt ladestop. Lad os lægge den der nummer 7. Og så får jeg en erstat-knap hernede i bunden. Jeg får også information om selve ladestoppet, hvad er der af faciliteter, hvad er telefonnummeret osv. osv. Men hvis jeg trykker erstat hernede, så vil systemet finde andre ladere, igen ud fra mine filterbetingelser, men andre ladere, som ligger i nærheden. Og her der kan jeg se, at nummer 1, det er den, der er valgt nu, den ligger her. Det er min Ionity, men den har så fundet en supercharger hernede, og den har fundet en anden supercharger heroppe. Og som du kan se, hvis jeg scroller i listen, jamen så zoomer den længere og længere ud og finder ting, der ligger længere og længere væk fra min rute. Typisk vil jeg jo nok have nogle af de første muligheder, som den viser her. Så lad os nu sige, at jamen, jeg vil gerne have den der, der hedder nummer 2, som ligger hernede. Så kan jeg trykke på den. Så får jeg mulighed for at vælge det stop i stedet for, og jeg kan se, at den siger, at jeg kommer frem med 13% ved ankomst, hvis jeg vælger den. Det gør jeg nu. Og så kan jeg se, at mit syvende stop nu er erstattet. Og det kunne jeg så gøre med de andre stop også, hvis jeg havde lyst til det. Så sværere er det altså ikke, når man bare ved hvordan. Så jeg håber, at den her video har kunne hjælpe dig lidt til at få bedre udnyttelse af dit Google-baserede navigationssystem. Og så håber jeg bare, at du får en rigtig god langtur i din elbil. Husk, hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, så kan du få abonner-knappen frem ved at klikke på mit billede. Lige der. Det er ganske gratis. Og hvis du vil se flere videoer om elbiler og teknologi, så har YouTube fundet en til dig lige deroppe. Vi ses!